Jeg har fået tildelt her opgave 12 i min terminsprøve, og så den også, jeg også har valgt at lave en lille video omkring. Fordi jeg har hørt, at der er nogen, der havde lidt svært ved den. Men vi har fået givet os den her bygning her, hvilket ser ud til at være en meget høj bygning i forhold til den bagved. Men selve facaden her, det skulle forestille at være en parabel. Og den parabel har vi fået overskriften minus en 20. x i n plus 45. Og den skulle meget gerne se sådan her ud. Så det håber vi på, at vores også kommer til at gøre. Vi skal så, vores opgave er så at bestemme facadens bredde og facadens højde. Og også areal af selve facaden, altså hvor meget materiale vi skal bruge her. Så vi starter med at gå ind med vores Team Spy-dokument her. Og der starter med at tilføje noter. Og i de noter, jamen, så lad os da definere vores søde funktion her. Vi siger f af x, jamen det er den vi kalder for minus en 20 del x opløftet i n plus 45. Sådan der. Det er vores funktion. Og vi vil jo gerne have, at den skal se ud, ligesom den gør her på opgaveformuleringen. Så lad os hoppe det. Vi tilføjer her i vores andet vindue en graf. Og hernede i funktionen skriver vi, at det skal være f af x, vi vil tilføje. Bum, så har tilføjet den. Hvor blev den af? Hvis du må lige ud, og så skulle den gerne komme frem lige der. Sådan der. Så var der 3 ting, vi skulle finde ud af. Den ene, det var højden. Den anden, det var bredden. Og den tredje, areal. Så vi starter med højden. Og den nemmeste måde egentlig at gøre det her på, det er, at vi har jo allerede defineret fx. Så vi vælger at bare skrive her, jamen f er 0. Fordi vi kan se her på grafen, at når x er lige med 0, jamen så altså det er der, hvor den skærer y-aksen, hvilket det sted, der er toppunktet. Det kan man se på grafen, men det er ikke den helt optimale måde at gøre det på. Man kan se det på ligningen for eksempel, fordi den ikke har noget bx, så vil det der afgøre, hvor langt hen af x-aksen den forskyder sig. Vi har jo den, der hedder x i n, det er den, der sørger for, hvor bred og smal de her ben de går. Vi har den, der hedder c, som er 45, det er, hvor højt op de egentlig går, i forhold til, hvordan den er lavet. Og i forhold til bx også. Men vi ved, der er ikke noget bx, så vi skulle gerne være det her sted. Så vi starter med at bare skrive højden, det med f er 0. Indtil 45. Men er det nu også helt sikkert? Ja, det er det egentlig. Men vi kan også prøve at gøre det på en anden måde. Vi kan fx sige, undersøg grafens maksimum. Så vælger vi lige punktet på grafen her, et areal her. Og den siger, at de her punkt hedder 0,45. Altså der var den 45 højden. Jamen det passer jo lige præcis med det her. Man kan også gøre det på den måde, at man finder der, hvor at differentialkvotienten er 0. Altså der, hvor at den rammer her, hvor tangenten til ligningen den er 0. Det er den tredje måde at gøre det på. Og ja, det er ikke nødvendigt at gøre her. Fordi vi ved, at den skærer lige over det 0. Så har vi, at vi skal finde bredden ud. Der kan vi enten gøre det på den måde, at vi sætter den ind som en ligning, som vi elsker til en spire for, fordi den har den her funktion, der hedder solve. Så vælger vi f af x skal være lige med 0, og vi vil læse med hensyn til x. Og det vil vi, fordi at vi vil have den her funktion til at være lige med 0. Altså hvor at ikke selv funktionen lige med 0, men hvor at f af x lige med 0, altså det vil sige, lige her i det her punkt er den lige med 0, lige her, bare sådan i løbet af x-aksen er lige med 0. Og der hvor at f af x lige med 0, jamen det er så der, hvor den skærer x-aksen. Det vil være her, og det vil være her. Og der vil vi finde x for at finde, fordi det er jo i meter har vi fået at vide, så vores koordinatsystem, men det er hver gang der står 5 her, så er det 5 meter, vi snakker. Så vi vælger den her solve-funktion. Og den siger minus 30 eller 30, og det er der den kan være. Ja, det ser jo meget fint ud.
Hvis vi vil gøre det på en anden måde, så kan vi også vælge at undersøge her i punkter og linjer og finde skæringspunkter. Så vi kan vælge grafen og x-aksen. Og så vil vi trykke på de punkter, vi har fået opgivet her. Og så vi kan vise koordinater og linjer. Jamen den var minus 30,0. Så skal vi have fra minus 30 til 30. Og det tager ikke særlig mange sekunder at regne ud. Fra 30 til 0, der er 30. Eller 30 til 0, der er 30. Og fra 0 til minus 30, jamen der er også 30. Så vi vælger at sige 30 plus 30, hvilket jo er lige med 60. Så bredden er lige med 60 meter, skal vi huske at skrive på, fordi der fik vi at vide, at vores enhed, jamen det var jo meter. Så er det sidste, vi skal finde ud af. Det finder vi faktisk ved at skrive herop. Vi vil gerne have et integraltegn her. Og det skal være fra minus 30 til 30 i vores funktion, der hedder f af x. Og vi skal integrere med hensyn. Så det behøver vi ikke til at sige højere. Og det er egentlig også det, vi finder arealet. Så den vælger vi her. Og vi siger, at den er 1800. Så det er 1800, og skal vi huske lige at skrive, hvad det skal være. Kvadratmeter. Så vi har fået at vide, at højden, den er 45 meter. Bredden, den er 60 meter. Og arealet af den her bygning, det er så 1800 kvadratmeter. Det må være højt. Ja, men der er også rigtig mange etager på den bygning bagved. Og jamen, den er måde svar til. Så lad os håbe, vi retter rigtigt.